Hej og velkommen til dagens lokation, nemlig afdeling 15 her hos Viva Bolig. Vi er taget til Store Tingbakke heroppe i Voskov, hvor du ser på nyrenoverede, lækre boliger i et hyggeligt lille lokalsamfund med både Hammerbakke og skoven som naboer. Her i Store Tingbakke, der er der altså rig mulighed for at komme ud og bevæge sig i de grønne områder. Der er alt fra fodbold til basket. Ja, der er faktisk det hele til alle aldersgrupper. Hos Viva Bolig er service lige nærhed. Det betyder, at alle vores afdelinger er tilknyttet et ejendomskontor med ejendomsfunktionærer, som kender beboerne, afdelingen og boligerne rigtig godt. Her får beboerne en nærværende service ud fra den enkelte beboers behov. Vores ejendomsfunktionærer tager selv hånd om opgaverne, uden at sende dem videre i systemet, men klarer den sammen med beboeren direkte. Området her indbyder til en god snak med naboen hen over hækken. Et hyggeligt lille lokalsamfund, hvor alle kender hinanden, i natursmukke omgivelser. En sø i baghaven? Bedre bliver det ikke. Afdeling 15 er fyldt med gode faciliteter. Der er blandt andet mulighed for leje af gæstebolig og selskabslokaler. Ja, der er stort set ikke det, du ikke finder i afdelingen her. Så fik vi taget et kig på det naturskønne område heroppe omkring Store Tingbakke, og nu er der bare tilbage at sige på gensyn. Og husk, at hos Viva Bolig, der er service lige nærhed.